Yes, offset. Fed funktion. Nu laver jeg lige nogle forskellige ting her, som vi kan bruge til at demonstrere, hvordan offset fungerer. Offset, det er det, man i daglig tale vil kalde parallelforskydning. Og den findes heroppe i vores redskabsbakke, eller hvad vi kan kalde den, og den ser sådan der ud. Så jeg kan trykke på den, og så kan jeg offset. Alternativt, så kan jeg skrive OFF, så dukker offset op hernede. Hvis jeg bare vælger offset, så kan jeg sætte en afstand på. Lad os nu sige, den her streg, den vil jeg gerne have forskudt 100 mm. Så skriver jeg 100 mm. Så trykker jeg på stregen, og så den side, jeg flytter den ud på, der laver den en fuldstændig parallel streg 100 mm fra. Når jeg har trykket på stregen, flyttet den ud til venstre og trykket igen, så har den sat stregen, men jeg er stadigvæk inde i værktøjet. Så derfor kan jeg trykke endnu en gang på en anden streg, flytte den ud til venstre og trykke igen. Eller jeg kan gøre det sådan, at jeg flytter ind til venstre, og så bagefter trykker på min originale streg og flytter ind til højre. Den laver altid en parallel streg, der er lige så lang. Derudover, så hvis man laver offset på en geometrisk figur, såsom en cirkel, så vil den ikke lave en cirkel, der er lige så stor, fordi den vil parallelt forskyde linjen. Så nu siger vi, at den her gang er det 200, bare fordi at vi kan. Og så trykker jeg på min cirkel. Så laver den enten en cirkel, der er 200 mm fra parallelt hele vejen rundt. Udvendigt gør det samme indvendigt. Det samme gør sig gældende, hvis jeg har lavet et rektangel som det her. Så laver den også en firkant eller en ramme, som passer indeni. Nu laver jeg lige en streg her i den ene ende. Lad os sige, den placerer vi også 200 mm fra. Den går hele vejen ned igennem og slutter hernede. Der kan offset også bruges ved, at man vælger through. Det står enten hernede i bunden, eller så kan man også skrive det, men nu siger vi through. Og så vælger jeg bare et objekt, og så kan jeg selv vælge, hvor jeg vil placere det derhen af. Så det er egentlig bare at lave parallelle linjer. Det er typisk, hvis man har nogle punkter angivet på sin linje heroppe af en eller anden årsag. Lad os sige, at vi har et centerpunkt der. Måske er der også et der. Af en eller anden årsag, så skal jeg parallelt forskyde noget hen til den. Så siger jeg offset. Nu foreslår den allerede through, og det kan jeg så trykke enter til. Så tager jeg den her. Og så uanset hvor jeg flytter min pil hen, eller min mus hen, så vil den følge parallelt med den anden linje. Så kan jeg bare vælge et punkt her. Gør det igen. Vælge et punkt her. I sagens natur, så vil jeg også kunne referere den til et punkt, der lå heroppe, hvis det var relevant. Så vil den stadigvæk lave den i samme længde, helt parallelt med. Så det var offset. Rigtig godt værktøj.